Jeg var med til at lave FN's verdensmål, helt fra starten. Stærke mål for en bedre fremtid. Og det lykkedes kun, fordi vi fik 10.000 vis af unge, af aktivister, af foreninger, forskere og virksomheder med i beslutningsprocessen. Det skal vi lære af i en tid, hvor tilliden til demokratiet vakler. Vi skal have borgerne og foreningerne og virksomhederne med i beslutningerne her på Rådhuset, i regionen, i Folketinget og i verden. Borgerinddragelse. Vi kan godt, hvis vi gør det sammen.